kører vi. Hej, hej. Jeg hedder Sebastian, og jeg er Struge. Og Sebastian, der sidder 3. Jeg hedder Markus, der sidder 2. Og jeg hedder Niels, og jeg sidder Spids. Vi er lige ved at bruge opsamling for at komme i AB semi. Og vi havde, en fin start. Kom godt ud af hullet. Det var i hvert fald nødvendigt. Så vi var godt med op i fronten, men jeg kunne godt mærke, at det blev et hårdt løb. Det var 500 væk. Nej, jeg tror, vi var nede på en. Jeg tror, vi var 5 km. Ikke? Så efter de 500 meter, så gik det kort ned ad bakke for os. Så trak de andre længere og længere fra, og så fik vi ramt af noget sidevind. Og så blev vi slået helt ud. Og så lige efter 1000 meter, så kører vi en push for ligesom at komme lidt op igen. En dårlig sidevind. Og vi tror egentlig, vi kommer lidt ind på de andre, men vi er stadig et godt stykke bagud for at skulle op på den tredje plads, som vi ligesom blev nødt til at få for at komme i AB semifinalen. Ja, og så der til sidst, så Niels han vælger selvfølgelig at kalde spurt ved 450 meter hjem, så det bliver tidligt spurt. Og så ved 400 meter hjem kalder han bare VM, og så kommer vi bare ellers rimelig meget mok og får overhalet de der tre både eller sådan noget. Sluttetempo 43. Og så, ja, sluttetempo 43 og som på anden plads og videre i semifinalen. Så fedt løb. Ja. Fedt. Klar til i morgen. Super. Tillykke med det. Tak.